Hej med jer. Mobilize er vores navn, penge vil vi have. Hvis vi ingen penge får, så dør der nogen børn. Mobilize er vores navn, penge vil vi have. Hvis vi ingen penge får, så dør der nogen børn. Nå, jamen det var da... Jeg har faktisk lige 250 kroner her i lommen, som I kan få. Ved du hvad, du er Og tak for sangen. guttermand. I øvrigt. Værsgo. Tusind tak. Gud velsigne dig. Og tak for sangen. Velbekomme. Ja. Tak. Øjeblik. Ja, hallo? Nej. Der er 100 millioner gadebørn på verdensplan. Vil du ikke give et lille bidrag? Bidrag. Jeg vil give hele mit liv. Ja, det? Ja, hvor dejligt. Lige 2 sekunder. Jeg så komme ud og redde nogle gadebørn. Ja. Hej. Hej, hvad skal du? Jeg kommer lige med reklamer. Reklamer? Ej, nej, nu skal du bare høre, det er der ingen fremtid i. Overhovedet ikke. Nu skal jeg fortælle dig, hvad der er fremtid i. Der er noget, der hedder Impact Mobilize, og noget med nogle gadebørn og noget. Kom med indenfor. Jamen, så er det en aftale. Ja. Så får vi den 500.000 fra din onkel, og så tager du 10 måneder til Filippinerne. Det er en aftale. Det er bare super. Rigtig god tur. Tak for det. Kan du hygge dig? Og vi ses i Impact Mobilize. Det gør vi. Hej hej.